han smadrede min ankel fuldstændig, men det heldigvis var det bare et slag. Rasmus, det var en Future Cup-kamp i dag. Lidt minutter i benene. Hvad synes du overordnet set om, om det der skete derinde? Jeg synes, vi gjorde det super godt. Og, ja. Det var alle gav 100%, og jeg synes, vi spillede godt sammen. Det er altid mixet hold i de her kampe. Og det er klart, alle vil jo hellere spille på første hold, så det er stærkt med den mentalitet, vi viste. Så står man lidt is på. Du fik sad du fast i græsset? Blev du trådt på anklen der? Nej, han... Han smadrede min ankel fuldstændig, men det heldigvis var det bare et slag. Okay. Tung mand, der landede på det, men alt er godt. Så. Okay, så det er ikke noget, der... Nej, heldigvis ikke mere. Jeg tænker også lige nu, det kan simpelthen ikke passe nu. Men der er ingenting at gøre. Det er dejligt. Okay. Ja, fordi du skal jo forhåbentlig spille på søndag mod FC Nordsjælland. Altså, hvor vigtig var den her kamp for dig i dag, og selvfølgelig også på søndag i forhold til også at komme ind og gribe chancen, når den kommer? Vigtigst, og man kan sige allervigtigst, er at... Jeg er langt om længe her de sidste par uger, har følt mig rigtig godt tilpas og har trænet godt og været smertefrit og kunne bevæge mig ordentligt uden at have ondt. Så det her glæder mig rigtig meget over, samtidig med at jeg glæder mig over, hvor gode resultater vi har fået som hold. Så jeg kommer ind og er positiv, og jeg er 100% klar. Ja, kan du ikke lige prøve at forklare lidt om, hvordan din start på den her sæson var? Altså, du slutter jo foråret med at spille en del kampe i træk for første gang i din Brøndby-tid. Udgår du med en skade i Aarhus, og det gav lidt sådan en bumpet forløb til den her sæson? Ja, præcis. Jeg kom jo endelig i gang og kom ind i flow lidt til sidst, og så fik jeg den skade der. Og så var jeg bare sådan det der med, at jeg var kommet skadet, endelig blev klar at spille lidt, så tænkte jeg, at jeg ville gøre alt for at blive klar til første sæsonkamp. Og jeg var jo også, at jeg kunne godt spille, og vi vandt jo også altså næste kamp, og sådan, men jeg kunne bare mærke, at jeg havde simpelthen så ondt. Og det går heller ikke at blive ved med at dope sig med piller og sådan noget, og så var jeg sådan, okay, jeg skal have styr på kroppen, vi er lige startet. Og så for at få helt styr på det, har det været lidt en proces, og så efter jeg er blevet klar nu her, så har drengene jo gjort det godt, så det er klart. Jeg skulle nok lige have givet det en uge eller to mere, men det var 100% min egen vilje til at spille igen, så ja, det er bare irriterende, når kroppen ikke vil det samme som en selv, men jeg ser fremad nu, og jeg tror på, at der kommer en god periode. Du har trods alt været involveret i de fleste kampe at komme ind, men er det svært det der med som forsvarsspiller at komme ind fra bænken helt til slutfase for eksempel? Ja, jeg synes mange af kampe. De første kampe, der kom jo ind, når vi gjorde arbejdet færdigt. Så var der den FCK-kamp, hvor vi kom ind, og det er jo ren kaos. Og jeg gør mit bedste, men det er klart, det er jo sjovest at være med fra start af og spille en hel kamp. Det tror jeg, det er på alle positioner, men især som forsvarsspiller, så vil man jo gerne være med fra start til slut. Ja. Og det er jo en sjov kamp på søndag mod FC Nordsjælland her, en topkamp. Hvor meget vil du glæde dig til at spille den, hvis Jesper peger på dig? Nu træner jeg godt resten af ugen, og så ser vi, hvem han vælger, men jeg er 100% klar, og selvfølgelig vil jeg virkelig, virkelig nyde at spille igen på hjemmebane, og der har jo virkelig været, jeg har jo kunnet følge med derude, især hvor meget tryk der har været på, og det er jo bare skide fedt, og ja, jeg ser rigtig meget frem til det, og vil selvfølgelig gerne spille. Og så får du den jo lige hættet i kassen på det hjørnespark i dag, men de har det med at annullere vores mål på standarder lige pt. Så. Ja, jeg ved ikke, jeg får at vide, at Sebastian blokker lidt ligesom i går, sådan et eller andet mærkeligt med, men ja, det er irriterende. Men følelsen af at ja, det var et godt mål, synes jeg, nu kommer jeg forhåbentlig en godt flow med at score. Så tager vi den bare på søndag i stedet for, ja, det er fint. Det er sgu ikke, det er der. Ja. Tak for det, Rasmus. Selv tak. Hej. Hey.